goddag og velkommen til kanalen. Det er Låsefar her. Og i dag der kigger vi lidt nærmere på et spil, der hedder Zombie Tycoon. Og det ser ret interessant ud. Vi har ikke prøvet det før, så lad os komme i gang. Men inden vi starter, så vil jeg lige bede jer om at gå ind og like og subscribe. Det vil betyde rigtig meget for mig, så lover jeg at lave flere videoer i fremtiden. Og lad os lige starte med at løbe ned og se, om det her ikke er nogle lækre stakater, man kan benytte sig af. 275 lækre stakater. Fordi at så kan vi nemlig her i starten. Det var en af de besværlige. Men den giver også gode stakater. Det gør den altså. Robson. Så tager vi lige her. Nu hjælper den selv. Men hvis vi lige giver den et godt boost her fra start af, så får vi lige lidt lækre stakater op. Der kom dropper nummer 2. Nummer 3 er det jo rent faktisk. Der er jo også den der, hvor jeg selv kan trykke. Men skal vi lige rundt og se, hvad man kan? Jeg kan noget her. Hvad er det? Autokorrektning. Ikke dumt. Mange erfaringstrykkuner har lært mig, at det kan bedst betale sig at starte med det, der laver stakater. For jo flere stakater, jo hurtigere går det her. Nå, lad os se. Hvor kan jeg se, hvor meget jeg har? Det har jeg dernede. Så kører vi en mere af de her. Vi skal have... Lad os lige se, hvad står der. Nej, det napser vi ikke. Vi skal have nogle dropper af en slags. Men imens den lige tækker lidt op, så spænder vi lige ud og kigger. Sker der noget interessant herude på mappet? Jeg så, at der var den der money crate. Er det noget, der dropper, eller var det bare noget, der hørte til basen? Det er jo ikke til at vide. Det er ikke til at vide. Men... Lad os komme tilbage. Lad os lige se, kan vi udvide? Kan vi få lavet noget, som gør, at det kommer til at gå? Ej, nu kommer jeg til at købe noget. Det var dumt. Der er kommet gæster. Vi kan lige se, hvad er det her for noget, vi har fået herovre. Det er et pandebånd. Eller en sådan en der flot doktor. Doktorlampe. Han vil gerne have, at jeg skal komme med ham. Vi går over og ser, hvad han vil. Han siger, kom. Kom med, Lussefar. Det første, vi gør, det er lige at tjekke. Kan man tage en stakater? det ser også meget godt ud, bortset fra at det ikke giver så meget. Nogle små majsenogne, han har. Og doktortøj. Så vi allerede være her med flotte doktor med flotte briller på. Vi tager chancen. Sådan der. Det var nemlig det, der var hele meningen med ligesom at hoppe igennem. Det var, at vi kunne komme hurtigere hjem. En pistol. Så kan jeg bare komme, hvis jeg er. Hvad så, min mand? Ja, hvad så? Hvad er det her for noget? Der skal bruges flere stakater. Vi kører bare nogle af de andre ting. Ekstra hjerter. Vi har masser af penge. Lad os få købt noget. Lad os se, hvad vi kan få. Lad os se, hvad vi kan få banket op her. Nu må lige have sat gang i hende der, så hun lige kan arbejde lidt mere. Så hun lige kan få arbejdet lidt mere her. Nå, skal vi se en gang. Hvad er der her? Der kommer også et bygning derovre. Eller et rum. Scheisse, der er kommet mange... Der kommer mange ting, vi kan købe nu. Der kommer rigtig mange ting. Han vil lege krig. Jeg kom lige fra et skydespil, så det var jo meget heldigt. Så vi var lidt varm bare. Så det var ikke længe, jeg var om at opdage, at jeg var under fire, som man siger.
Men det gik meget godt. Vi fik sat ham tilbage. Så lad os få spærret basen af, inden han kommer igen. Vi køber lige nogle vinduer her. Så vi køber nogle flere vinduer. Vi skal have en elgedør. Og vi skal over herover på den her side. Der må også være nogle vinduer, vi ikke har fået købt, eller hvad? Nej, vi har købt alle vinduerne. Er der vinduer over den her side? Yes, kæmpe stort hul. Kæmpe stort hul her også. Jeg tror faktisk, vi har godt styr på... Nej, der er et stort hul her i vinduet. Sådan der. Sådan der. Så kan han bare komme. Så kan han bare komme, du. Så det er lige gang i hende her. Oh. Vi er running low on stakater. Oh. Hvem er ham der? Hvem er ham der? Og vi må lige ud og kigge en gang. Det ser ret godt ud. Det synes jeg. Det synes jeg faktisk. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Der var lige... Åh, hvad er det? Øj, sådan en lækker indgang her. En garageindgang af en slags, eller er det ved siden af garagen? Ja, det vil tiden jo vise. Men vi kører lige det her store skilt. Emergency. Vi driver nemlig zombiehospitalet, så de kommer bare. De kære zombier. Hvis de skulle føle sig lidt sløj og lidt syge, så kan de bare komme ind hos låsefar. Så bliver der altså opereret og gjort ved. Og se her, der er lige lidt kafeteria, så kan vi lige sidde der og spise en soppekage. Vi skal faktisk, hvad fanden er det, har jeg fået hest, kaninører og hjerteører. Vi tager, Og så er vi lige nær patienten. Ja, hvad hun er? Hun ser ikke særlig zombieagtig ud til gengæld. Hun skal have mundbind på, så hun skal gå herinde, så hun ikke smitter de andre. Det er det gode ved mundbind, den mindsker simpelthen spredningen af egen vira, så man ikke hoster det ud i rummet. Det gør jo måske, at man er en lille smule mere heldig for ikke at få det. Og derfor, så påkravet her på Emergency Hospitalet, at der bærer man altså af hensyn til andre. Ikke et egoistisk hensyn, det er simpelthen til andre. Vi vil gerne være med. Vi vil gerne være med til at hjælpe. Oj, men først skal vi lige have en lille sandwich. Så faktisk lidt... Oj. Nam nam nam. Ikke dumt, ikke dumt. Så skal vi lige have købt lidt af det her. Og den her køber vi også lige. Hvad er det for noget? Og der kan man rebirth. Det er ikke noget, man kan endnu. Der skal man sikkert være helt færdig med tycoonen. Men det ser ret godt ud. Det ser ret godt ud. Det skrider fremad. Jeg forstod faktisk ikke, at ham der... Hvorfor får jeg 100? Hvorfor får han kun 60? Hvad er det skidt? Healing station. Så kan jeg bare stå her og heal. Så kan jeg bare komme. Nej, vi går lige ind og henter, at vi skal lige have et, det er faktisk meget godt at have lige et stykke mad på sig. Det bruges jo som healing. Så skulle man... Ja, så kan han lære det. Ikke kom her, du. Lav en nummer. Han har nok sagt et eller andet. Open the door, please. Sorry. Det er jo sådan i computerverdenen, der er jo af til nogen, der skyder. Og det er også meget sjovt, hvis man lige er i det humør, skyder efter andre. Men skulle man ikke være i det humør, så kan det godt være ret så irriterende. Så derfor så var han lidt selv udenom det. Vi tager imod hans undskyldning. Og så lader vi ham komme ind. Vi lader ham komme ind. Vi kan også lige besøge ham. Ej, der er en dør her, jeg smutter lige ind af. Kan vi tage en stakater? Kunne vi ikke. Der var han. Vi er parat til at... Parat til at tage... Ja, han skulle lige vise, at han havde fået et lækkert våben. Men nu er det jo sådan i det her spil her, at jeg rent faktisk også kan tage de der våben.
Så lige snart vi har fundet ud af, hvor han har gemt våbne, så har jeg også det store gevær. Hvad er det her for noget? Det er måske oppe på første salen. Det er måske oppe på første salen. Vi skal være, en doktor. Doktor Kane. Er det her hoppe kane? Yes. Så kan vi måske hoppe henover, sådan der. Ja. Nå, vi skal jo have bygget nogle af de her rum op. Det går jo ikke, at de her patienter står og venter. Hvad? Jeg prøvede den lige af. Lige se om den var god. Du skal ikke have dårlig seng her i Josefars zombiehospital. Og sådan der. Der er så ved at blive lavet godt med lækre rum. Så kan det altså bare komme. Zombiekane. Det er mere et sindssygt hjem, end det er et zombie-hospital. Men okay. Hvad må jeg starte sted? Sindssygt, det er jo også en sygdom, så det kan være, vi kan starte med at helbrede nogle af dem. Så går vi ham ind. Jeg vil gerne ind. Jeg skulle lige vise, at han også havde en RPG, ikke? Sådan så jeg ikke troede, jeg var noget. Jeg har kun et lille bitte våben. Men lad os se, om vi kan gå ud. Er der nogle zombier, der skal reddes? Ellers så er det faktisk et meget hyggeligt, sjovt spil. Det kan være, det kommer senere. Men jeg tror, det var alt for denne gang. Og hvis I kunne lide, hvad I så, jamen, så gå ind og like og subscribe. Så laver vi flere videoer i fremtiden. På forhånd tak. Hej.